Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. Jeg har ikke haft lavet nogle videoer i meget lang tid, og det er jeg virkelig ked af. Der er sket ret meget. Altså, jeg har fødselsdag, så jeg er 14. Jeg begyndte på efterskole. Jeg blev bortvist fra min efterskole, og jeg begynder på en ny her på onsdag. Så der er sket ret mange ting, og jeg vil selvfølgelig begynde at lave nogle flere videoer. Øhm, men jeg vil være rigtig glad for, hvis I gad at skrive nogle videoer, jeg skulle lave, fordi at jeg har ikke rigtig nogen idéer lige nu nemlig. Så nogle ting, I virkelig mangler, noget I virkelig har brug for at vide lige nu. Ja, og grunden til, at kameraet er så dårligt, det er, fordi jeg er på min MacBook. Så det var egentlig bare det for den her video. Der er ikke så meget at sige, andet end at jeg er virkelig ked af, at jeg ikke har lavet nogle videoer. Og så jeg håber, I subscriber til min kanal. Og ja, der kommer nogle flere videoer, det lover jeg. Og det var egentlig bare det. Så vi ses i min næste video alle sammen.